En samtale om en billet. Goddag, billetterne tak. Og et øjeblik, tak. Har du en gyldig billet? Nej, desværre. Så du steg på uden billet? Ja, jeg var usikker og troede, jeg kunne købe den i toget. Det er desværre ikke muligt. Det vidste jeg virkelig ikke. Hvor skal du hen? Jeg skal kun et par stationer. Selv for korte ture behøver du billet. Ja, det forstår jeg nu. Hvornår steg du på? Ved sidste station. Okay, Hvad sker der nu? du skal stå af ved næste station. Og købe billet der. Ja, der står en automat. Kan jeg betale med kort der? Ja, kort eller kontanter er muligt. Og så tager jeg bare næste tog. Ja, næste tog samme vej. Får jeg en bøde? Nej, ikke i dag, men køb billet næste gang. Ja, det gør jeg helt sikkert. Næste station kommer snart. Godt, så står jeg af der. Tak for din forståelse. Tak for forklaringen. En samtale om sædet. Undskyld, er dette sæde ledigt? Ja, sædet er ledigt. Tak, så sætter jeg mig her. Selvfølgelig intet problem. Er det her en reserveret plads? Nej, ingen reservation nødvendig. Godt, jeg var ikke sikker. Det sker tit i toget. Kommer der nogen til dette sæde? Nej, bliv bare siddende. Virkelig? Ja, jeg går bare ved siden af. Det er meget venligt af dig. Intet problem gør det behageligt. Tak, det hjælper mig meget. Velbekomme, god tur. Tak, i lige måde. En samtale med en medrejsende. Kører du tit på denne strækning? Ja, ret tit. Mest på grund af arbejdet. Nå, arbejder du langt væk? Ikke vildt langt, men for langt til at pendle hver dag. Så bliver du der natten over. Ja, som regel 1 eller 2 nætter. Og i dag, I dag kører jeg til endestationen. hvor er det præcist? I en lille by ved fjorden. Lyder roligt. Det er det også. Det kan jeg lide. Kommer du oprindeligt derfra? Nej, jeg er kun der for at arbejde. Hvor kommer du så fra? Fra en større by i det sydlige Tyskland. Derfor har du accent. Ja, man kan vist stadig høre den. Jeg kommer fra Nordjylland. Det kan man også høre lidt. Hvor tager du hen efter arbejdet der? Som regel direkte tilbage. Så ingen ferie. Desværre ikke, kun hverdag. Og hvad laver du der præcist? Jeg arbejder i et lille projektteam. Lyder som meget ansvar. Sådan da, men det holder mig travlt. Kan du lide at køre med tog? Ja. Man kan tænke eller bare kigge. Landskabet her er smukt. Ja, især markerne og fjorden. Jeg kigger også gerne ud af vinduet. Så går tiden hurtigere. Har du tung bagage med? Nej, kun en rygsæk. Praktisk. Ja, jeg prøver at tage lidt med. Bliver du længere end et par dage? Nej, kun til overmorgen. Og så tilbage igen? Præcis. Samme strækning en anden dag. Jeg rejser kun kort i dag. Hvorhen præcist? Til min søster. Besøg? Ja, vi ses ikke så tit. Så er turen en lille del af det. Præcis. Men en god del. Det kan jeg godt forstå. Taler du tit med folk i toget? Egentlig ikke. I dag jo. Ja. I dag passer det bare. Det er rigtigt. Her er stille. Om ingen har travlt. Så ønsker jeg dig en god tid der. Tak. Godt besøg til dig. Måske ses vi igen på ruten. Muligt. Toget kører her jo tit. God videre rejse. I lige måde. En samtale om kaffe. Hej, kan jeg bestille en kaffe? Ja, gerne. Hvilken kaffe vil du have? Hvad har I? Vi har filterkaffe og cappuccino. Har I også espresso? Ja, den har vi også. Okay, jeg tager alligevel en cappuccino. Med mælk eller laktosefri mælk. Med almindelig mælk, tak. Vil du have den stærk eller mild? Normal er fint. Helt klart. Vil du have sukker til? Nej, uden sukker. Skal du drikke den her, eller tager du den med? Jeg drikker den her. Intet problem. Er kaffen frisk? Ja, jeg laver den lige nu.
Det dufter godt allerede. Ja, kaffen er ekstra frisk i dag. Det glæder mig. Vil du have noget lille at spise til? Nej, kun kaffen. Okay, det tager kun et øjeblik. Ingen stress, jeg har tid. Godt. Har du arbejdet længe her i DSB Bistroen? I cirka et år. Kan du lide arbejdet? Ja, for det meste. Er det meget travlt i dag? Det går. Nu er det ret roligt. Var der mere travlt før? Ja, om formiddagen kommer der mange folk. Det tror jeg. Nu bruger mange tiden til at hvile. Så er der en kaffe helt perfekt. Præcis. Stop kort og slap af. Kan jeg betale med kort? Ja, kort er muligt. Godt. Så holder jeg terminalen frem. Sådan færdig. Tak. Mange tak. Selv tak. Her er din cappuccino. Super, tak skal du have. God fornøjelse. Tak. Jeg ønsker dig også en god dag. Mange tak. En samtale om en forsinkelse. Undskyld, ved du noget om forsinkelsen? Ja, toget er lige nu forsinket. Hvor mange minutter cirka? Omkring 10 minutter. Er det sikkert, eller kan det blive mere? Lige nu så er det kun 10 minutter. Hvad skyldes forsinkelsen? Der er et problem på strækningen. Et teknisk problem? Ja, sådan blev det sagt. Sker det tit her? Nogle gange, især på denne tid. Altså om aftenen? Ja, der er meget trafik på sporet. Kommer vi frem i dag? Ja, vi kommer frem bare lidt senere. Det er rart at høre. Ja, det er irriterende, men ikke et stort problem. Er der et tog, jeg skal skifte til? Ja, der er et forbindelsestog. Venter forbindelsen på dette tog? Ja, den venter som regel kort. Skal jeg gøre noget? Nej, du skal ikke gøre noget. Skal jeg skifte, eller er det samme tog? Du skal skifte en gang. Er vejen lang? Nej, kun en kort vej på samme perron. Skal jeg skynde mig? Lidt, men du behøver ikke løbe. Godt at vide. Lyt bare efter højtalermeldingen. Kommer meldingen snart? Ja, om et par minutter. Kommer den også på engelsk? Som regel ja, i det mindste kort. Det hjælper mig meget. Godt. Skal jeg blive siddende eller rejse mig? Bliv bare siddende roligt. Så venter jeg her. Det er mest afslappet. Det beroliger mig. Det glæder mig. Tak for informationen. Selv tak, ingen problem. Jeg håber, det ikke varer længere. Ja, det håber vi alle. Hav en rolig aften. I lige måde. En samtale lige før ankomsten. Undskyld, vi er snart fremme, ikke? Ja, om cirka 5 minutter. Er det allerede Hovedbanegården? Nej, det er næste stop. Godt, så har jeg tid endnu. Ja, du kan gøre dig klar nu. Skal jeg stå af straks? Ja, ved næste station, tak. Kommer vi ind på spor 7? Ja, spor 7 er rigtigt. Er der mange, når vi står af? Ja, det bliver lidt fuldt. Så rejser jeg mig lidt før. Det er en god idé. Skal jeg tage min bagage nu? Ja, det er bedre. Kommer der en melding snart? Ja, den kommer snart. Jeg hører altid dårligt i toget. Så kig på skærmen. Tak for råd. Intet problem. Jeg er lidt spændt. Det er normalt før ankomsten. Så er jeg klar. God videre rejse. En samtale efter at stå af. Så vi er fremme. Ja, det er den rigtige station. Der er mange mennesker her. Ja, der er meget trafik nu. Står jeg af det rigtige sted? Ja, det er endestationen. Godt, så er jeg lettet. Har du alt med? Ja, min taske og min rygsæk. Meget godt. Hvor er udgangen her? Lige ud og så til venstre. Skal jeg tage trappen? Ja, eller elevatoren der. Jeg tager hellere trappen. Det går hurtigere. Her er larmende. Ja, stationer er ofte larmende. Jeg skal lige orientere mig. Tag dig bare tid. Tak, det er venligt. Ingen problem. Nu ved jeg, hvor jeg er. Så ønsker jeg dig en god dag. Tak, i lige måde. En samtale om vejen til centrum. Hej, kan du hjælpe mig? Ja, gerne. Hvad har du brug for? Jeg søger vejen til centrum. Centrum er ikke langt herfra. Kan jeg gå derhen herfra?
Ja, til fods er det nemmest. I hvilken retning går jeg først? Gå lige ud her til den store vej. Er det vejen med de mange biler? Ja, lige den. Og hvad gør jeg der? Der skal du til venstre. Er der et trafiklys der? Ja, i krydset er der et stort trafiklys. Skal jeg vente længe der? Som regel ikke, det går ret hurtigt. Godt at vide. Derefter går du bare lige ud. Kommer jeg forbi en plads? Ja, du ser en lille plads med bænke. Det lyder godt. Der er ofte mange mennesker. Så er jeg på rette vej. Præcis. Er der en bygning, jeg kan kende? Ja, på højre side her et stort gammelt hus. Okay, det husker jeg. Derefter ser du de første butikker. Så er jeg næsten fremme. Ja, derfra begynder centrum. Hvor lang tid tager det herfra? Cirka 10 minutter så, hvis du går normalt. Det lyder godt. Du kan egentlig ikke gå forkert. Det beroliger mig. Hvis du er i tvivl, så følg bare folk. Det er et godt råd. De fleste går samme vej. Mange tak for forklaringen. Ingen problem, det var så let. Så går jeg nu afsted. Jeg ønsker dig et godt ophold. Tak, ha' en god dag. I lige måde.